skal indtegne en stykvis lineær funktion i GeoGebra. Vi har til udgangspunkt i funktionen, der kommer fra teksten om onkel Peter, han skal ud og køre en tur med taxa. Han ved, at startgebyret er 50 kroner, og at de første 10 km koster 10 kroner per kilometer. Efter 10 km koster 1 km kun 5 kroner. Derved kan vi se, at hældningen ligesom ændrer sig, så vi skal bruge en stykvis lineær funktion. Den stykvis lineær funktion har jeg skrevet op hernede, og den sidste del af den har jeg fundet ud fra formlen, som vi lige har arbejdet med, som er y minus y0 er lige med h, som er hældning, ganget med x minus x0. Og den første del af funktionsforskriften opstiller vi jo blot som en almindelig lineær funktion. Men vi skal finde ud af, hvordan vi indtegner den i GeoGebra. Her skal vi så bruge inputsfeltet, og så skal vi have skrevet, hvis vi kalder funktionen fx, så skrive er lige med. Og vi skal have nogle betingelser ned. Så skal vi bruge kommandoen, der hedder hvis. Så vælger vi hvis, betingelser, så. Betingelserne, det er der, hvor vi har defineret x-værdierne i de stykvis lineære funktioner. Så den første, der må x antage værdier, der er 0. Derfor skal x være større end eller lige med 0. Og x må også godt antage værdier, der er 10 eller mindre end. Derfor x er lige med 10 eller mindre end. Så skriver vi vores funktionsforskrift, som er 10x plus 50. Så skal vi det andet stykke af den stykvis lineære funktion. Så vi skriver komma, og så skriver vi hvis igen, og vælger hvis, betingelser, komma så. Her skal vi så have skrevet vores betingelser igen, som er de værdier x må antage. Her skal x være større end 10, og det kan jo i princippet være indtil uendelig, så vi skriver x må være større end, mindre end eller lige med uendelig. Og så skal vi have skrevet funktionen, som er 5x plus 100. Så kan vi se, at den kommer op deroppe, og så skriver vi bare enter. Så har vi fået GeoGebra til at tegne en stykvis lineær funktion. Og man kan jo altid lige trække lidt i akserne, for at få den til at vise det, man gerne vil. Og så er vi egentlig færdige med at få tegnet en stykvis lineær funktion ind i GeoGebra.